samfundskontrakt mellem borgerne og det offentlige Danmark er under pres, og det bliver sværere og sværere for kommunerne at levere velfærd, der lever op til borgernes forventninger. Citat: Når velfærden ikke lever op til borgernes forventninger, der falder tilliden og opbakningen til vores velfærdsmodel anno 2024. Citat slut. Ord som retssikkerhed og rettigheder er slet ikke at finde i programmet. Ikke en eneste gang. Derfor må man antage, at KL og alle landets borgmestre benytter andre rammer og fora til at behandle emner som rettighedskrænkelser, korrumpering af institutionskultur, ulovlige forvaltnings- og sagsbehandlingspraksiser foruden genetablering af retssikkerheden. Topmødet er alene dedikeret til kommunalpolitisk rygklapperi, selvoffergørelse og opretholdelse af det kyniske politiske narrativ. Finansminister Nicolai Wammen kaldte sidste år det specialiserede socialområde for afgiftstungt og årsag til, at andre områder mister ressourcer. Og lige efter nytår indledte KL's egen formand og næstformand Martin Damm og Jakob Bundsgaard det offentlige Danmarks velfærdsmodel anno 2024 med varsling om nye milliardstigninger på socialområdet og generelle serviceforringelser, også på almenområdet. Jeg er træt af mine egne sætninger med høflige diplomatiske fyldeord. Overvejelse om, hvem der er i forhandlinger med hvem, eller hvem der kender hvem. Jeg stod her den 4. januar, og igen den 9. februar. Skulder ved skulder med faggrupper og fagforeninger. I dag står jeg her for 30 gang, og jeg kommer til at stå her igen og igen. For Martin Damm lyver. Jakob Bundsgaard lyver. De er begge selv borgmestre henholdsvis i Kalundborg og Aarhus Kommune, og har ligesom alle andre borgmestre det fulde ansvar for, hvordan deres kommune handler og agerer. Men hvis vi kigger mod Langeland Kommune, mod Nordfyn Kommune, mod Helsingør Kommune, så kan vi se, at det fulde ansvar er intet ansvar. Martin Damm og Jakob Bundsgaard tilhører henholdsvis partierne Venstre og Socialdemokratiet. Og kigger vi igen mod Langeland, Nordfyn og Helsingør, så kan vi se, at folketingspartierne og regeringspartierne altid støtter deres borgmestre. Så det fulde ansvar for næsten hvad som helst bliver intet ansvar. Intet at stå til regnskab for. Det er altid, alle gør deres bedste, men der vil blive begået fejl. Det er proces, indkøringsproblemer, områdets kompleksitet, og det er budgetloven. Der er aldrig noget, der er politikernes, borgmestrenes og slet ikke partiets skyld. Jeg vil næsten ønske, at vi stod i Aalborg. Men jeg står her i dag for at rette blikket mod Helsingør Kommunes besparelser på velfærden. Nedskæringer på 9,3 millioner kroner på tværs af samtlige specialklasser, specialskoler og behandlingsskoler i kommunen. På specialskolen Team V skal der skæres 4,1 millioner. 4,1 millioner skal skolen spare på 72 børn. Også i 2022 gennemførte Helsingør Kommune nedskæringer på den samme skole for 1 million. Og på en lun sommeraften sidste år skar kommunen yderligere 800.000 kroner væk, mens forældre og familier demonstrerede ude foran rådhuset. Jeg var selv nede til den demonstration. Så på 2 år har Helsingør Kommune skåret 5,9 millioner væk fra kommunens mest sårbare børn. Elever med behov for trygge og fagligt kompetente rammer. Forslaget om nye nedskæringer på 9,3 millioner er lige nu i høring. Kommunens børne- og uddannelsesudvalg skal tage stilling den 16. april. Helsingør Kommunes hensigt med besparelserne er i øvrigt at sætte taksten ned for det enkelte barn for, som det står i høringsoplægget, at sikre den høje kvalitet og faglighed på vores almene skoler. Ydermere står der, takstreduktionen skal bidrage til at mindske forskellen mellem serviceniveauet på almenområdet og på specialområdet. Så kære jer, der står her i dag, vil det sige, at for at sikre høj kvalitet
og faglighed på deres almene skoler, så er Helsingør Kommune bevidst i færd med at totalsmadre deres specialskoler og deres specialklasser. Lige meget hvad I svarer, så er Helsingør Kommune med rationel kalkyle, men ekstremt kynisk ved at ødelægge kommunens egne højt fagligt specialiserede skole- og klassetilbud til børn med diagnoser, handicap og særlige behov og udfordringer. Kommunen er i færd med at kompromittere børnenes skolegang, tilværelse og helbred. Kommunens disrespekt over for specialskolernes faglige rammer og faggruppernes specialiserede kompetencer er uansvarlig og modbydelig arrogant. Og jeg er nødt til at spørge dem. Jeg er nødt til at spørge på ny, ligesom sidste år i Helsingør. Hvorfor reagerer I ikke? Hvorfor reagerer jeres fagforeninger ikke? Der er for helvede næsten ingen tid tilbage. Hvad skal der til for, at det er faggrupperne, der så står foran rådhuset og nedlægger arbejdet i strejke? Hvorfor er jeres fagforeninger ikke på barrikaderne i Helsingør Kommune? Jeg har så stor respekt for jer, men jeg kan ikke forstå, hvorfor I ikke strejker. Hvis ikke nu, så hvornår? Hvis ikke for jeres faglighed og arbejdsplads, hvad så for? Hvis ikke for Helsingør Kommunes sårbare børn? De små mennesker, hvem så for? Hvis ikke i Helsingør Kommune, hvor så? Hvordan er det, at jeg ved, at Martin Damm og Jakob Bundsgaard lyver? Fordi hvis det ikke er dem, der lyver, så er det socialminister Pernille Rosenkrantz-Theil, der lyver. Nu læser jeg højt. Den 1. oktober sidste år skrev Monica Lylloff fra 1 million stemmer i et Facebook-opslag. Citat. Børn og unge og voksne med handicap eller psykisk sårbarhed får ofte skylden for, at kommunernes budgetter skrider, at skoler må lukke, og at børn i almene folkeskoler ikke kan komme på lejrskole. Finansministeren har sagt det, og det har været på forsiden af Politikken med Kommunernes Landsforenings agenda. De siger, at udgifterne til det specialiserede socialområde stiger, at specialskolerne udhuler de almene skoler. Det er vi nødt til at gå kontra på. Vi er trætte af pegefingeren. Citat slut. Og så med en opfordring til folk om at sende fortællinger ind. Socialminister Pernille Rosenkrantz-Theil svarede i eget opslag den 29. februar med tak til Monica Lylloff for engagement og konkrete historier. Ministeren skrev, citat, nej, det er hverken handicappede børns eller voksnes skyld, at det specialiserede socialområdes økonomi stiger. Det er organiseringen af området, der er galt. Den dårlige organisering koster ufatteligt mange penge. Dårlig organisering af et område er ikke borgernes skyld. Ikke de handicappedes skyld. Det er politikernes skyld. Mine kollegaers og forgængeres skyld. Citat slut. Så hvem lyver? De kan ikke alle sammen tale sandt. Pernille Rosenkrantz-Theil har sat sin troværdighed som socialminister på spil. Martin Damm og Jakob Bundsgaard har intet på spil. KL-topmødet er en ode til 2 årtiers politisk nedbrydning af retssikkerheden på det sociale område. Og i Helsingør Kommune træffer børne- og uddannelsesudvalget beslutning den 16. april om nedskæringer for 9,3 millioner på specialskoler og specialklasser uden nogen som helst form for faglig begrundelse. Kun økonomisk. Vi burde stå i Aalborg i dag og i Helsingør i morgen. Tak for ordet.